Jeg har kontaktet politiet, og de har bedt nogen om at stoppe med det her. Men det har overhovedet ikke hjulpet. Det er faktisk bare taget til. Føler du dig truet på noget tidspunkt, så skal du selvfølgelig ringe herind. Det er derfor, jeg ringer ind. Det er fordi, jeg føler mig truet. Jeg ringer til politiet og får at vide, at jeg skal selvfølgelig bare ringe 112, hvis det sker. Vi kan ikke gå ud og så lægge ham i håndjern, vel? Fordi et eller andet sted, så er han jo harmløs. Altså, hvis man bare kunne abstrahere fra det, ikke? Der sker jo ikke noget ved det andet, end de får en lille løftet pegefinger og et lille klap i numsen, og så får at vide, ej, det må du altså ikke. Altså, det eneste, jeg kan sige til dig, ved du hvad, lad være med at reagere på det. Men han må jo ikke kontakte mig, når han har et tilhold. Du ved jo heller ikke, om det er ham. Jo, det ved jeg. Ja, men ved du hvad, det har vi simpelthen ikke ressourcer til. Dagen efter så kommer han smadret med et rode med et jernrør, og jeg ringer 112 for fat i politiet. Men de vil ikke komme ud, fordi han er over alle bjerge. Jamen altså, vi foretager ikke udrykning til sådan nogle sager som dem her. Altså udrykning, det foretager man jo stort set kun til sager, hvor der er en konkret trussel lige her og nu. Og jeg spørger dem, om de kan tage fingeraftryk på et jernrør, og det får jeg at vide, det kan de ikke. Jeg spørger dem af, om de ikke kan tage nogle fingeraftryk eller gøre et eller andet. Bliver de vanvittigt sure, ham der. En betjent, han brænder helt vildt af og begynder at råbe efter os, så han behøver ikke finde os i, at jeg spørger om sådan noget, og det giver hans tid på. Og det ender faktisk bare med, at politiet går herfra og smækker med døren. Om politiet om de tager det som en trussel, det ved man aldrig, fordi når han ikke skriver direkte, at jeg slår dig ihjel, så ved man aldrig, hvad politiet de siger til det. Altså, de der mail, smidt den skraldespanden, det er jo håbløst for helvede. Der ligger jo hos politiet adskillige sager fra alle os kvinder, der kommer, og der bliver bare ikke gjort noget. Det, der bliver gjort, er i hvert fald ikke nok. Hvis ikke politiet kan hjælpe, hvem skal så hjælpe? Hvem kan så hjælpe mig?